De har lige offentliggjort for nogle uger siden, at de skiftede til Intel-processorer. Men de har en meget klart segmenteret målgruppe, altså dem, der går efter design, og så den grafiske branche. Ja. De kan ikke følge med. Og det betyder, at de skal mere satse på de behov, som den gruppe har, end dem, som lige præcis skal bruge computer. Jeg tror, det har været et problem, at de har slet ikke kunne følge med. Altså, jamen, det har da nok betydet, at de ikke har været nogle nye kundegrupper i hvert fald. Pointen er bare, at... At de har jo nok prøvet at gøre det så hurtigt, de kunne. Altså, de har ikke gjort det der med... Ja, muligvis, ja. Fordi så er de da gjort det. Men det er jo også enorme investeringer også i forskning. Det kommer på, når de ikke sælger så mange produkter, så er de jo også... De sælger mange produkter. I USA måske. Jeg tror bare ikke, det var deres... Ikke grænsen, men det var stadigvæk langt bag. Men egentlig så tror jeg, det var deres leverandører af processorer, der ikke, altså dem, der ikke kunne følge med. Jeg ved ikke, hvor det er så stort, vi lige brugte, de skal bruge. Ja. Altså, min gik i stykker, så kan jeg kraftigt med... Du har haft den? Ja. Han bærer bare. Ja. Jeg brugte den. Den var bare holdt i et år. Den stykke, jeg købte den brugt. Ved Ønderst og Young, de solgte ud. Nå. Så gik den fra 3700, så den holdt i et højt år tid, så gik den ned. Og jeg tror, det var rammen eller et eller andet, der røg.